sammen. Han er ikke blevet slået til leder endnu. Arne Slot, men han er i hvert fald en kæmpe stor mand i Liverpool. Jeg tænker også, når den nye sæson kommer, det er baner, der bliver båret frem. Der kommer han også på, ja. Og det kan komme på. Jo, det gør han selv. Der var debat omkring det, men reglerne er, at hvis man vinder en af de to store, så kommer man på det. Så det gør han også. Men jeg har sådan en fornemmelse af, at han er en meget speciel manager. Jeg tror, han bliver en af de største nogensinde. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Han er virkelig dygtig. Ja, det er i hvert fald imponerende, det arbejde, han har så sat sammen i Liverpool. Der var jo perioder i sæsonen, hvor vi talte om, at de var favoritter til at vinde alle 4 titler her. Den helt store spiller i sæsonen, Mohamed Salah, som allerede har været inde og blive hyldet, fordi han fik både den gyldne støtte som topscorer i Premier League i sæsonen, men også en pokal, som den, der har lavet flest oplæg. Ganske fortjent Jürgen Klopp, der følger godt med. Ja, Alisson, det er teater. MC. Ja, det er det. Allan Hansen, det er i hvert fald en mand, som du kender på det allernærmeste 3 gange. Og han jo anført på Liverpool 3 gange i livet af han pokal. 8 gange, der vandt han mesterskabet. Det er ikke så tit, vi ser han på Anfield. Det er sjældent, han kommer på Anfield. Det var ikke en mand, der var stor fan af fodbold. Han gad ikke træne, han kunne ikke lide at takle, og gik og hen til bolden også. Så han klarer sig ikke meget godt. Det var en af verdens bedste stopper i den periode, han spillede, og egentlig chokerende, at det kunne blive til 26 landskampe for Skotland. Det er en skandale, som man ikke kan lade være med at tænke på, at de satsede på. Spiller fra Aberdeen dengang. Al respekt for Aberdeen og Peter Kjær i studiet med Miller. Helt utroligt. Og så er det jo også Luton Masters, Premier Leagues administrerende direktør, som vi hilser på spillerne her. Det på Chiesa, som nåede op på 5 kampe, og det gjorde han jo i mandags imod Brighton. Så får han en medalje. Ja. Det er jo der grænsen, den går. Ja. 5 kampe. Tidligere var det 10. Men det er altså sat ned til 5, og det betyder jo også, Jan, at du skal have en medalje mere. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo, det har du ret i. Det er vi mange, der skal. John Walk skal have 2 mere. Ja. Men han har ikke nogen, så jeg skal fint at få nogen. Ja. Og hvis ikke du vil have, så skal jeg ikke være for stor til at tage imod den. Det har ikke Ja. Så stor for de her spillere. Ja, kæmpe sæson også. Endte med et rødt kort for hans vedkommende. Shorter, som har fået Portugals flag viklet rundt om sig. Luis Diaz